Leken. Vi starter forfra. Wow, folkens. Det her er næsten som at være tilbage til gymnasiet. Ja. Hvem er jeg? Jeg har den slidte skovmandskjort. Jeg har det slidte hår, som trænger til at blive genfarvet. Og vi har energidrikke. Ja. Det er næsten nostalgisk, det her jo. Du er lige tilbage til, til gymnasiet her. Ja, lige præcis. Ja. Fordi det var tidspunktet, hvor man drak rigtig meget energidrik. Så velkommen til Blind Smagning, hvor vi vil besvare det ældgamle spørgsmål. Er det light? Du ved, fordi at alle folk har altid set, at der er light-produkter på hylderne. Men man undrer sig altid over, smager light-produkterne rent faktisk lige så godt eller bedre som dem med sukker? Og kan man kende forskel? For det er jo ikke nogen hemmelighed, at der er rigtig mange brands derude, der elsker at reklamere for deres light-brands, som i ingen sukker. Samme smag! Ingen smag, samme sukker, kunne være fedt. Det kunne være en fed en. Det vil jeg gerne se nogen prøve at reklamere på den måde, så bagefter bare sådan et omvendt. Det kunne være mere cool. Yeah. Så i dag har vi taget to energidrikke, vi godt ved smager ret forskelligt. Meget, meget forskelligt. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Det er mere, som I kan se. Vi har taget nogle af de mest populære energidrikke, som vi ved, I derude super gerne vil se. Vi har taget Monster Energy og Red Bull. Og som sagt, vi ved, at de smager meget forskelligt. Det ved vi. Men det her handler altså mest om at regne ud, om det er light, det vi smager, eller om det er med sukker. Og i første position har vi Red Bull med en kampvægt af 7... I det første hjørne har vi Monster med en kampvægt af 47 kalorier per 100 ml. Må jeg præsentere Monster. Ved siden af Monster har vi Red Bulls. Den her gang er det Red Bull. Det er det med Monster. Sin kampvægt af 47 kalorier, eller 46 kalorier, så det er basically det samme. Det er lige meget. Nej, der er faktisk lidt mere kulhydrat i den her, end der er i den her. Anyway. Så har vi Red Bull Sugar Free med 3 kalorier. Så har vi Monster Zero Calorie, hvilket ikke helt passer, for der er 3 kalorier i, så det er løgn, der står. Haha. Og så har vi Red Bull Zero Calorie, som har 1,8 kalorier, så den er heller ikke zero. Goddammit. Men der er meget mindre i, og pointen med det her er det sukker, her er det sødestof. Kan vi smage forskellen mellem det? Og selvfølgelig, så har vi jo altid forberedt nogle fine klemmer ud fra vores yndlingsfarver. Og den her gang her, sammen har vi været så sød ikke at vende min omvendt. Yes. Den her gang var jeg opmærksom på det. Så det vi skal gætte, det er, vi skal både gætte brandet, men vi skal også gætte, er det her en, der er light, eller en, der ikke er light. Og hvis man gætter 100% rigtigt, så får man 3 point. Gætter man brandet rigtigt, får man 1 point. Gætter man, om den er light rigtigt, så får man også 101 point. Og så 100 point? Hold op. Ja, hold det op, mand. Man skal få 3 point, hvis man så gætter præcis den rigtige dose. Sådan helt identisk. Nu skal vi være energiske. Det værste, et eller andet i mig siger, at Monster var grønt. Måske fordi du tænker på logoet, og det hedder Monster. Jamen, jeg synes altid, når man ser Double Top, man ser det her, ikke? Når man ser det ligge der. Åh, den er lidt mere grøn. What? Anderledes? Åh, den noget af en forskel på farverne. Jeg aner ikke, hvor længe vi har haft de her papkrogs liggende, faktisk. Fordi at vi har hele tiden faktisk været forberedt på, at hvis nu vi havde noget, der ikke minder om hinanden eller sådan noget, var det ved at smadre koppen. Men ja, det havde ikke lige regnet med, at det var den her episode her, vi skulle bruge dem på. Ej, det havde jeg ikke lige heller regnet med. Jeg må ærligt sige, at jeg havde regnet med, at vi ville komme til at bruge den på noget kakao eller et eller andet, ikke? Sådan. Well, sådan er det. Det går nok. Så er de i kopper. Det bliver lidt underligt at smage ud fra det her, men skal vi bare begynde at se, hvad vi kan finde ud af? Vi giver det et forsøg. Vi prøver. Hvor er det mærkeligt at skulle drikke vand på den her måde her? Jamen det er så forkert, for det er jo ikke sådan, at man drikker en soda vand eller energidrik. Det er sådan, this is how to drink a coffee. Okay, min tur. Det værste er ikke. Jeg synes Red Bull, det smager bare af alt andet. Det er en Red Bull, det der. Det er en Red Bull, det kan også godt smage. Og den er light. Det værste er, jeg synes faktisk ikke, at Red Bull det sådan, det smager ikke så sødt igen, for at være ærlig. Men den er ikke dårlig, den her. Den smager jo. Ej, jeg kan ikke lide eftersmag. Jeg synes ikke, den er så god. Den er okay. Den smager lidt billig. Ja, det gør den faktisk. Der er den der eftersmag. Der er den samme eftersmag som Cola Light. På ikke, for nu har jeg gjort den fra sidste episode. Lidt mindy-agtig eftersmag. Måske? Er det så Red Bull Sugar Free? Bare fordi, at den har...
Hvordan får vi det til at fungere? I kan godt se, at vi godt og godt forberedte i dag. Men jeg kan ikke regne med det. Vi ved det ikke, før vi har åbnet dåsen. Hvordan det ser ud, vel? Jeg tror, det er Red Bull sukkerfri. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, fordi jeg synes ikke, Red Bull smager af sukker i det hele taget. Nej, jeg tror, det er fordi, at den har den der lidt Coca-Cola Light-agtige eftersmag i sig. Jeg tror lige, jeg lige skal vente før. Men det er, det er en Red Bull, det vil jeg sige. Det er en Red Bull. Hvad er det? Okay, den kan man med det samme godt smage. Den kan man godt smage, den her. Det er så meget Red Bull, det er, ikke? Det er 100% Red Bull, ej. Men om det er Light Monster eller ikke Light? Lige nu vil jeg sætte den på som ikke Light, fordi den smager... Lige nu vil jeg også sige den ikke Light. Og sige, det er det sjove her, ikke? Jeg vil sige, den her kunne du godt sige til mig, havde sukker i sig. Hvis det her viser sig at være Light-versionen, så viser det sig faktisk, at det vi ligesom siger ikke passer. Det er fordi, som sagt, vi tester jo lidt omkring den her påstand med, at det smager det samme, selvom det er light. Og det her, det, i hvert fald umiddelbart, vil jeg ikke kalde det her for light. Ej, jeg vil også kalde det der sukker. Jeg får også direkte eftersmagen af sukker. Og man kan også bare lugte instant, at det var Monster. Og umiddelbart, det første i hvert fald, når jeg tænker over det, jeg tror godt, det er light, faktisk. Jeg tror faktisk, det er light. Really? Hvad er det? Det er også en Monster. Det vil jeg sige, det er. Jeg tror faktisk, det er light. Fordi den er lidt mere mild. Jeg synes, den er en lille bitte smule mere mild. Det er svært. De smager virkelig meget ens. Ja, det synes jeg også, de gør. Den her lidt mere, hvad kan man sige... Det er sjovt, de har den samme smag. Men den anden giver bare mere den der eftersmag sukker, end den anden gjorde. Den her er faktisk svær, synes jeg. For at være ærlig, det der, det... Altså, de smager meget ens. Det er Monster begge to, det er tydeligt. Ja. Men jeg synes virkelig, de smager ens. Bortset fra, at den ene er mere kraftig end den anden. Det er svært at regne ud, det der. Jeg tror, det er sådan her. Jeg tror, det er light, eller jeg tror, det er ikke light. Really? Men... Jeg vil være på tværs og gøre sådan her i stedet. Jeg vil sige, de der, de minder meget om hinanden. Jeg synes faktisk også, de minder om hinanden. Og det er egentlig meget sjovt, at der er så mange, som pointerer den her med, at light er altså ikke mere sundt. Sådan et, guys, der er ikke noget, der er sundt i den her verden. Det er ikke engang sundt at leve, altså. Det er usundt at leve, basically. Skal jeg fortælle jer en hemmelighed, folkens? Bare sådan en hemmelighed mellem sådan mig og jer. Folkens, alt er usundt. I sidste ende er alt usundt nærmest, altså. Men selv folk skal nok finde en grund til, at broccoli for eksempel er usundt eller sådan noget, altså. Sikkert nok. Især sådan nogle drikkevarer som det her. Du skal ikke drikke det, hvis du skal have noget, altså. Nej, det er også det i det hele taget. Det eneste er bare, man skal så huske, der er jo nogle folk, der ikke må få sukker. Der er folk, der har sukkersyge for eksempel. Og så er rent sukker faktisk også en rimelig stor fedmefaktor, men det sødemiddel er ikke meget bedre. Den smager ikke godt. Ej, den smager... Det er sådan en reaktion, bare sådan... Yeah. Den smager ikke godt, den der. Æblesmagen er ulækker. Din udtryk er ikke bedre. Nej. Ej, hvor den ulækker. Ja, jeg vil også give den her. Ej, den smager dårlig. Den smager ikke engang af energidrik. Den er klam, decideret, den der. Den er ulækker. Ej, Den smager en energidrik, der er over dens holdbarhedsdato. Ja, den smager, som der er noget galt med den. Den skulle sgu da ulækker. Ej, den smager ikke godt. Ej, det kan jeg godt forstå, men synes bare, den... Jeg synes, dit udtryk var heller ikke bedre. Men jeg vil gerne lige resette mig selv og sådan noget med vand lidt. Men... Okay, det kan måske også godt prøve. Okay, jeg tror, jeg har en... Bare vent, til vi bare har sat den der light eller zero over på den normale Red Bull. Det kunne være mega sjovt. Det kunne være lidt sjovt. Okay, jeg tror i hvert fald, at jeg har en konklusion nu. Jeg tror, jeg har alle mine... Den er heller ikke god, nemlig. Jeg synes også, den smager dårligt. Men jeg vil sige, den var værre. Den var lidt værre. Jeg kan bare konkludere, at jeg ikke kan lide Red Bull. Ja, det har jeg også konkluderet. Altså, det værste, de smager light alle tre! Det gør de faktisk. Alle tre smager light! Det er det, jeg siger. Red Bull smager ikke sødt. Det gør det ikke. Red Bull giver dårlig smag i munden. Altså, okay. Det er ikke Red Bull giver vinger. Det er Red Bull giver dårlig smag i munden. Ja. Mere. Det smager ikke sødt. Altså, det smager så cheap. Ja, jeg ved det gør de. For at være ærlig, jeg har aldrig kunne forstå, at folk er så hype på Red Bull. Det har jeg ikke kunne. Fordi jeg synes ikke, Red Bull er lækkert, og jeg synes, det er så dyrt, og det smager ikke bedre end alle andre. Nej, det synes jeg heller ikke. Det har jeg aldrig forstået. Det er faktisk også en sjov ting, ikke? Jeg tror, jeg må sætte den her over, fordi... Den, really? Det, jeg tror, det der det er normale, men... Tror du det? Det smager light helt bundet. Jeg synes også, alle tre smager light, men det der, det var altså den, der tog kagen for at være den værste. Den er forfærdelig. Den... De der to, de er okay. Den er lidt mere okay, end den er. Den der var jeg heller ikke så glad for. Men jeg kan i hvert fald konkludere én ting.
Jeg kan bedre lide Monster, end jeg kan lide Red Bull. Ja, meget. Der er faktisk en lille ting, vi lige kan snakke om, lige inden vi lige finder ud af, hvad der har været. Ikke? Og det er det der med, hvad synes du egentlig om det der med, at der er meget snak om at gøre det ulovligt for folk under 16 at købe energidrik? Fordi det er der faktisk mange, der har snakket meget om for tiden. Og det sjove er faktisk lidt, at folk de går sådan lidt amok over det og sådan lidt, like, oh my god, og så sidder jeg bagefter og søger på Google og så sådan lidt, nå, det snakkede vi også om i 2012, eller? I 2010 snakkede vi også om at gøre det ulovligt for børn under 16, så det er sådan lidt, nå okay. Altså det er ikke fordi, jeg har sådan en stærk holdning til dig, I guess. Altså, jeg tror også på det der med, at jeg har ikke drukket energidrik for at få energi. Jeg drak det mere kun fordi, det smagte godt. Ja, ikke? Altså, jeg ved ikke, jeg har aldrig nogensinde rigtig følt, at jeg fik super meget energi at drikke energidrik, for at være ærlig. Jeg synes, jeg får mere energi at drikke cola. Jeg har altid drukket energidrik bare alene af smagens grund. Ja. Så for min skyld, ikke? Altså, jeg kan godt forstå, det der problemet med energidrik er jo, at det der er både sukker og koffein i, og koffein alligevel for meget små børn og sådan noget. Folk, der aldrig rigtig har drukket kaffe før, og samtidig med at have en meget lille kropsvægt, der er det altså ret meget for ens krop. Og når man drikker sådan nogle halve liters dåser, så er det rent del. Det er ret meget i. Det er alligevel sådan 2 kopper kaffe eller sådan noget, og det er alligevel måske lidt en del for en, der aldrig drukket kaffe før, som samtidig med en meget lille bygning. Ja, lige præcis, som ikke engang er færdigudviklet, så det er måske lidt ekstremt. Altså, jeg har løsningen til det der med energidrik. Selv energidrikke uden koffein i, det købte jeg gerne, for jeg har altid købt det alene for smagen af. Jeg har aldrig købt det på grund af koffein i. Ja, samme her. Det er sådan, hvis jeg vil have noget til at kigge mig op, så tager jeg en kop kaffe. Så tager jeg bare et glas cola. Eller en kop te, for en sags skyld. Anyway, skal vi ikke finde ud af, hvad der har været? Og jeg vil også rigtig gerne høre jeres mening derude omkring det her med, at folk under 16 må købe energidrik. Jeg har faktisk hørt rygter om, at der er nogle steder, der er begyndt faktisk at forbyde det til børn under 16. Der er vist okay. nogle... Var det Netto? Jeg har faktisk hørt, det var skoler i en eller anden grund. Ja, nogle skoler også noget. Jeg kan ikke forstå, hvorfor sælger skoler. Det synes jeg også er lidt weird. Sælger de det? Men vi vil gerne høre jeres holdning om det. Det må I meget gerne skrive ned i kommentaren. Synes I, det er mærkeligt det her med, at hvis man skulle være over 16 for at købe energidrik, eller kan I sagtens forstå det? Det vil jeg rigtig gerne høre jer. Og ved du, jeg også gerne vil? Jeg vil gerne finde ud af, hvad er det der? Okay. Jeg holder på, at det her, det er sukkerfri Red Bull. Og jeg holder på, at det er den normale Red Bull med sukker. Så det er spændende, for nu har vi faktisk en, hvor vi potentielt faktisk kan have, at den med uden sukker faktisk smager af med sukker. Jeg skal lige være sikker på, hvad for nogle det er, vi har valgt. Så vi har faktisk potentielt en her, ikke, hvor vi faktisk finder ud af, at den uden sukker smager som om den er sukker. Og som er hele ideen med den her blindsmagningsting. Er du klar? Jibui! Hvad? Det er Light Red Bull, som jeg sagde. Men den smager sukker! Hvad? Jeg var rimelig opbevist om, at det der det var normalt. Det er ikke dårligt, men den smager den. Man kan godt smage det light, men det sjove er, at du kunne ikke. Jeg kunne ikke smage det, what? Se, der har vi faktisk endnu ikke, men det betyder, at jeg fik 3 point. Jeg var altså rimelig opbevist om, at det der... 1 point. Jeg var altså rimelig opbevist om, at det der var den med sukker. Jeg tror også en god ting, at jeg ikke er så god til min energidrik. Og se, nu kommer det spændende. Vi har monsterne her. Vi har gættet det modsatte af hinanden. Det er lidt sjovt. Det var lidt på tværs. Ja, det her, det jeg sagde, en Monster Light, eller er det, som Sammy siger, en monster med sukker? Og igen, så har vi faktisk... Nu kan man sige en ting med de her to her. Det var virkelig svært at regne forskellen ud, fordi de faktisk smagte meget ens. Jeg synes også, de smagte meget ens. Jeg synes bare, det var lidt sødere. Det var faktisk et rimelig godt eksempel på det, men jeg tror også, det der koffein og sådan noget, det måske er rimelig godt, at der ikke er sukker i, tror jeg. Fordi koffein giver også noget smag og sådan noget. Der er generelt mange forskellige smage sådan noget her. Som sikkert ikke er sukkersmag i energidrik. Anyway, lad os finde ud af det. Det her er... Det er Monster Zero! Hey, jeg havde ret igen! 3 point til Robin, jeg har 6 point, du har 2 point. Jeg kan ikke med energidrik. Og i dette hjørne har vi den normale monster! Woohoo! Robin har 9 point, sammen med 3 point. Robin har vundet stort! Og i dette hjørne har vi et åbenlyst Red Bull Zero, den som har bare smager af B. Den er godt nok ulækker. Den har bare at være det, vi gættede. Men det værste med den her Red Bull Zero, ikke? Den smager så dårligt. Hvis vi ser på dem, ikke? Nu har jeg stadig dåsen stående, ikke? Den eneste reelle forskel er bare, at den bruger nogle andre sødestoffer, ikke? Den her bruger acesulfam, kalium og aspartam. Og så i den her, der er der sukralose som et ekstra sødemiddel i. Okay. Der er bare et sødemiddel ekstra i den der, og den smager så dårligt. Jeg forstår ikke, hvordan det kan få den til at smage så dårligt. Altså, det smager virkelig af bag. Det smager virkelig dårligt, det der. Det er virkelig ulækkert. Og lad os bare få det bekræftet. Ja, det er det den? Det er den normale! Hvad? Er
det er det normale? Er det den? What? What? Det havde jeg ikke regnet med. What? Vi har lige sagt, en med sukker smager forfærdeligt. Og at den smager, som om den har sukker i sig. Er det virkelig det normale Red Bull? Are you serious? You're serious? Det er den. Den smager ikke af sukker. Den smager bag. Den er virkelig dårlig. Vi gætter den 100% forkert. Hvor er det egentlig sørgeligt for Red Bull? What? Er det ikke lidt sørgeligt, at vi lige har sagt en med sukker 100% alike? Det er direkte den, der hedder Zero. Og den smager forfærdeligt. Det værste. Så det her over. Det er... Det er Red Bull Zero. Ja, jeg sagde, at den var med sukker, den her. Folkens, jeg har gættet alle forkert. Hvad sker der for den her blandingsmænding? Jeg er så forvirret. Det var uventet resultat, vil jeg sige. Jeg havde ikke regnet med, at det der var normal Red Bull. Altså nu når jeg smager det, ja, jeg kan godt gennemskue det nu, hvor jeg ved det. Men da jeg ikke vidste, der kan jeg ærligt talt ikke fortælle, at det der havde sukker i sig. Ej, ja, det kan jeg ikke. Det er igen det, vi altid laver med blindsmagning. Og det der er det sjove med det her, det er jo det her, hvad kan man sige, placebo-effekten. Ja. Der meget er. For jeg der ikke ved, hvad det betyder, det er egentlig basically, hvis du ved noget, for eksempel hvis du får en pille, og du får at vide, den gør, at du ikke har hovedpine. Så kan det faktisk godt være, at det er bare en pille, der er lavet kalk. Men ja, faktisk lige pludselig, så er du ikke hovedpine længere, fordi du tror, at den virker. Og så virker den. Placebo-effekten er strong, altså den er virkelig strong. Og i det her tilfælde, nu ved vi, den der er med sukker, så kan man godt smage den med sukker. Lige pludselig, men lige før, da vi ikke vidste, hvad det var, havde vi absolut ingen idé, at det var med sukker. Så det bekræfter faktisk, at den sjove ting i denne her omgang er det light? At sjovt nok, ja, light-produktet i det her tilfælde smagte faktisk, som om det var med sukker, og den med sukker smagte faktisk light. Og smagte dårligt. Ja, den er virkelig dårlig. Jeg forstår ikke, folk er så glade for Red Bull. Jeg kan virkelig ikke lide den. Jeg vil til hver en tid hellere drikke de her. Eller en Burn Day. De eksisterer ikke længere. Jeg synes faktisk, jeg blev lidt træt af Burn Day, fordi man drak det så meget dengang. Det var så lækre. Jeg tror faktisk, det eksisterer længere. Jo, de eksisterer stadig. Jamen ikke, den her ikke Burn Blue længere. Jamen, det er stadig den samme jo. Men det er rigtig godt, hvad den hedder længere, men jeg kan faktisk rigtig godt lide den. Anyway, super mange tak for at smide den her blindsmagning med. Er det light? Blev I overrasket, ligesom vi gjorde? Vi blev i hvert fald overrasket, må jeg i hvert fald sige. Jeg havde ikke regnet med det her resultat. Nej, det havde jeg godt nok heller ikke. Jeg gættede alt forkert, så... Er der andre ting, I gerne vil se os blindsmage, så skriv det nede i kommentarerne. Du må også rigtig gerne foreslå selvfølgelig andre Er det Light-episoder, fordi jeg synes, det er virkelig sjovt at lave det her Er det Light-episoder, fordi det du kan se, der sker altså episoder, hvor at der er noget, hvor vi virkelig bare kommer til at tænke, what? Virkelig? Altså det er nok en af dem, jeg har gættet allerdårligst af alle de... blindesmændinger, vi altså, generelt har lavet. Altså, tre rigtigt, og så gættede jeg to forkert, ikke? Men det var sådan lidt... Samme jeg er skuffet. Det værste, vi gættede med, er helt forkert. Det var også, fordi vi gættede, det var light. Og jeg gættede det der, det var med sukker. Samme gættede det mindste, at det var light. Og brain, så du fik faktisk 2 brain for den. Du fik 5 point, ja. By the way, hvis I gerne vil se mere blindesmænding, og ikke vil gå glip af de her seje videoer, ikke? Så er der sådan en lille knap, der hedder subscribe, eller abonner på dansk. Den trykker I lige på, ikke? Og så er der en klokke, så trykker I også på den, så ved I, at næste gang vi laver en blindsmagning, så får I en besked på jeres telefon eller en e-mail, det er lidt efter, hvad I vælger. Og så går I ikke glip af vores blindsmagninger. Mm. Lige præcis er en af de første til at se dem. Men anyway, folks, vi håber, at I nåede denne her video. Hvis jo. I har nogle andre forslag til, hvad det er, vi skal prøve at eksperimentere med, om det er lege eller lege, skriv det ned i kommentarerne. Vi vil prøve at se på det, og så kan det jo være, at vi måske vælger det forslag, som du har valgt. Vi vil sige rigtig mange tak for det vejse med, folkens. Og ja, bye bye!